Ja, Mikkel, lad være med de der strenge spørgsmål, hvordan man klokken er lort om morgenen, man. Du spørger sådan der. Jeg vil bare lave damer, man. Bare have det sjovt, lave lidt rav i den. Måske flex lidt på hende der Ibi. Og hun så byder sig i læben, var. Du kan slet ikke holde det ud, hvordan. Okay, nu skal vi lige... Ja, jeg tror måske... Din dame, så er det har du sikket hende? Er du en gris? Jo, du er efter damerne. Det er der menneske, de er helt syge, eller?